for allerførste gang. Så er det bare med. Er det dejligt? Det er nemt at rende over for det. Det er ikke så langt. Det er bare nemt. Man ser rundt i det. Det er sådan ret langt. Ja, det er ret langt, synes jeg selv. Jeg skal jo have en skuffe i, så vi kan se, om vi kan se. Kroppen prøver. Så lige nu, der skal jeg lige høre med ny. Skal jeg lige høre med ny? Det skal jeg høre. Hvad er det så? Jo. Og jeg så, hvad det her var, ja, men så så var det. Det er sygt meget yder. Så nu skal vi hjem, så du kan være sådan noget. Her er der et kamera, vi kan se. Så det er sådan okay fint. Så ser jeg kamera-spejlen nu.
Okay, det var lidt grinende, det der, så. Tak, vi er til med. Vi ses i min næste video.